tid. Og det er sidste tog start. Nu. Det er sejt. Fungerede det? Det er fedt, det her. Altså, færdig, mand. Det er kun lige de første 10 sekunder, man tænker over, at du er i et andet miljø. Her bagefter, da jeg gav dig en high five, der tænkte jeg ikke over, at vores hænder ikke ville ramme hinanden. Det viser bare så, hvor meget man så allerede er inde i det miljø. Jeg så bare din hånd, den skulle lige bum, så var der den der controller i din hånd. Det virker meget mere naturligt, end man tror. Ja, det er meget fint. Ja. Skal vi give her efter? Skal vi prøve igen? Ja.